I et landskab af grønne bakker og bølgende græs ligger Musholm Bugt Feriecenter. Nænsomt placeret i det smukke kystlandskab med udsigt til Storebæltsbroen ligger et anderledes sted. Et feriecenter for alle. Stedet blev opført i 1998. Musholm består af 34 huse med forskellige størrelser. Lige fra 2 til 12 personers huse, der varierer i alt fra 38 og helt op til 240 kvadratmeter. Dobbeltvillaen, som huset til 12 personer hedder, kan bruges til firmamøder, institutioner, fester eller andre begivenheder. Men hvad der gør Musholm Bugt Feriecenter til noget ganske specielt er tilgængeligheden. Det er et af verdens mest handicapegnede feriecenter, fordi man alle steder har taget højde for, at kørestolsbrugere ikke skal kæmpe med forhindringer, men bare nyde opholdet. Som eksempler herpå er der eleverbare køkken- og badeværelsesvaske. I mange af husene kan man også flytte køkkenskabene ned i den højde, som man ønsker. Der findes også eleverbare senge og loftlifte i de fleste af husene. Selvom der er taget udgangspunkt i mennesker med fysisk handicap, er det alligevel i den grad kælet for detaljerne. Alle hjælpemidler er bygget sådan ind i husene, at de bliver en naturlig del af omgivelserne. Selv badeværelserne er en fryd for øjet, og i 16 af husene har danske kunstnere udsmykket dem og givet dem deres eget særprægede udtryk. Det er ikke kun kunsten i badeværelserne, der gør det til en oplevelse at gå i bad på Musholm. Badeværelsestårnene giver et fantastisk lys, og akustikken giver en lyst til at synge under bruseren. Hvis man for eksempel er bruger af en badebriks, vil man kunne ligge og se op i den klare blå himmel, mens man lader vandet strømme hen over sig. Feriecentret ligger kun 100 meter fra vandet, og fra næsten alle husene er der havudsigt. Stisystemer gør det muligt for mennesker i kørestol at komme helt ned til vandet, hvilket på mange andre strande kan være et problem. Ved hjælp af en speciel badekørestol kan man blive kørt helt ned i vandet og få dyppet tæerne. Ved stranden har feriecentret et badehus, som gæsterne frit kan benytte. Det består af 2 badeværelser, og der er selvfølgelig tænkt på de forskellige behov, hvilket gør det muligt for alle at få et dejligt varmt bad, når man har været ude i bølgen den blå. Langs kysten snor en sti sig gennem de grønne marker. Her kan man gå ture og nyde den vidunderlige udsigt over Storebælt. Der er placeret bænke, så man kan sætte sig og nyde indtrykkene og livet. Der er lagt stor vægt på, at byggeriet skal indgå som en del af naturen, og derfor har man gjort meget for at bygge det så miljørigtigt som muligt. Boligerne er således beklædt med imprægneringsfri thuja-træ, og på tagene er der plantet græs, som får Musholm til at smelte sammen med de øvrige fantastiske omgivelser. De 34 huse er forskelligt indrettet, fordi behovene er forskellige. For eksempel er der lave håndtag på nogle af husene, så kørestolsbrugere nemmere kan nå dem, mens andre er høje, så gangbesværet, der har svært ved at bukke sig, nemmere kan åbne døren. En af fordelene ved, at husene har forskellige størrelser er, hvis man for eksempel er en familie, som er afsted med en hjælper, har hjælperen mulighed for at få sit eget værelse med egen indgang. Ja, faktisk sin helt egen lille lejlighed, som ligger lige op af familiens hus. På et græsareal uden for husene går der får, som børn og andre dyreelskere har mulighed for at klappe. Men det er ikke den eneste udendørs aktivitet. Naturlegepladsen Jonas og Hvalen er en anderledes legeplads med stier, kørebaner, tunneller og meget mere, der gør det sjovt at udforske, ved enten det er en mooncar eller en kørestol. I fælleshuset findes receptionen, der også fungerer som kiosk. Musholm Bugt Feriecenter er det ideelle kursussted. Fælleshuset indeholder et stort konferencerum. Her findes alt moderne AV-udstyr, blandt andet video- og EDB-projekter. Derudover er der forskellige mindre mødelokaler placeret i glasgangen, der forbinder fælleshuset med husene. I tilknytning til konferencerummet og mødelokalerne er der toiletter. Også disse er indrettet sådan, at alle kan benytte dem. Der findes oven i købet et toilet, der kan køre op og ned.
Feriecentret ligger kun få minutters gang fra Korsør station. Eftersom togforbindelserne er meget tilgængelige, er det nemt at komme hertil. Ligeledes hvis man er i bil, da motorvejen kun ligger 2 km herfra. Så uanset hvorfra og hvordan man rejser, er det intet problem at komme til Musholm Bugt Feriecenter. På Musholm Bugt Feriecenter har vi fjernet barriererne, så alle kan nyde at være sammen. Unge og ældre, familie og bekendte, venner og kollegaer. Det er nemlig ikke kun kørestolsbrugere, der føler sig hjemme. Det er et pragtfuldt feriecenter for alle. Evald Krog, der er en af bagmændene bag byggeriet, sagde engang, hvis vi er frække, og det er vi, så siger vi har skabt verdens 8. vidunder. Vi byder alle velkommen til det helt unikke feriecenter ved foden af Storebæltsbroen.